kigger sig tilbage. Det er klart. De ved, at den gule fare lurer bagfra. Sejt, det er stejlt. Den gule trøje og de hvide tænder. Den mørke muskel er virkelig lukket op nu. Tour de France, et løb af elegance. Hvad gør de nu, når de skal pisse? Når de kører op ad dyes. Nu er det mere at hænge på. Jeg både går tyk, så det er ikke noget for mig. Jeg ville aldrig klare en time på de franske landevej. Jeg drikker også for meget til at kunne komme i form. Men min kærlighed til cykelkamp er bare helt enorm. Hjernen på cykel i meget stramt tøj. De går efter at komme til Paris i muletrøj. Jeg tuner ind på TV2, det lige er gået i gang. Det er min yndlingstid på året, derfor skal den have en sang. Tour de France, et løb af elegance. Hvad gør de nu, når de skal pisse? Når de kører op ad dyes. Tour de France, jeg tager en dag på langs på min sofa med lidt øl, mens jeg lader andre køre på cykel. Jeg ved ikke, hvorfor mit hold ikke venter. Det burde sgu da være sådan, at de henter vand til mig hver gang jeg bliver tørstig. Nu lige før jeg bliver helt krasbørstig. Ikke vil hjælpe dem med at vinde en etape. Ikke vil ikke vinde, når deres ben bliver slappe. Måske jeg skulle flytte med min sportsdirektør. Jeg er da ligeglad med, hvem jeg skal få først. Men nu vil jeg fandme være holdkaptajn. Jeg vil ikke negligeres bare fordi jeg er klein. Saxo, tænker, forledt af Bjarne. Et hold så stærkt som chili con carne. Hvad kan jeg stille op, når mit hold er kejler? Ikke styr på en skid, var det helt det sejl. Jeg er flad, jeg er død, nu har jeg ramt muren. Men sådan er det, baby, det her er turen. Tour de France, et løb af elegance. Hvad gør de nu, når de skal pisse? Når de kører op ad dyes. Tour de France, jeg tager en dag på langs på min sofa med lidt øl, mens jeg lader andre køre på cykel. Smider tungen frem som en myresluger. Fuldstændig nye farver på balletten. Hvad er det der sker? Ja, det så godt nok mystisk ud. Ja, Darl, altså, hvis du havde været sportsdirektør, så har du fået samfået ballade. Det kan godt tænkes. Den mørke muskel er virkelig lukket op nu. Midt i kampens hede kan du ikke komme på toilet. Det der går rundt, se nu. Så hvis du nu skal af med lidt, må du lægge det i din kasket. Tour de France, et løb af elegance. Hvad gør de nu, når de skal pisse? Når de kører op ad dyes. Tour de France, jeg tager en dag på langs på min sofa med lidt øl, mens jeg lader andre køre på cykel.